Hej, og velkommen til Scuf Games med Golden Ras. Og det vil faktisk... Det er næsten Golden J, hvis det var mig. Så ville det være Golden... Ej, så Rasmus, men så Ras, det lyder sådan mere internationalt. Det kunne være mig. Ej, det er jeg bare kønne. Og i dag, der spiller vi med ham her, som jeg får unlocket, for jeg kom 215, for jeg klarede mine challenges. Og off-cam, fordi det var ikke lige så spændende. Man skulle have en masse damage med duelies. Det var kedeligt. Jeg spiller med Nufi, og det gik... Spoiler, vi vandt ikke. Så episk gameplay, hvis det er kommet efter, så er det gået forkert. For vi havde nogle scuff games, det havde vi sgu. Men vi hyggede os sgu alligevel. Og så fik jeg også lidt tinnitus undervejs, fordi nu fik han lavet en sang. Og blev ved med at synge. Og blev ved og ved og ved. Så det skal I glæde jer til. Uha, det bliver godt. Ja. Ja, vi ville egentlig have spillet Unvaulted, men det er de simpelthen fjernet. Det er lidt irriterende. Nu er der kommet sådan noget andet her i stedet for. Fordi det der med Rift Trick, jeg lavede på mig selv i går. Det foregår, så nu fandt jeg bare. Det ville jeg gerne gøre på andre, og der er Rift to Ghost med i det. Det er lidt ærgerligt, at det ikke er en ting. Så vi må håbe, det box stadig er der, når det er, at de kommer tilbage. Ja, det håber jeg i hvert fald på. Og lad os bare komme i gang. Jeg skal også hurtigt sige, vinderne af mit giveaway, jeg har fundet. Jeg har fået rigtig mange spørgsmål på Instagram, om vinderne er fundet. Jeg har også redigeret på opslaget og skrevet, hvem der er vundet. Og de har fået selv koderne. Indtil videre er der to af dem, der har svaret. Den ene, han har ikke lige svaret endnu, men det gør han vel. Altså, hvis han ikke svarer, så må jeg sende kode til hinanden. I guess. Ja. Lad os komme i gang. Den er sløbig. Okay. Det starter hårdt ud. Jeg ved, du skal lige være varm. Så kan du lige sætte dig ned i poolen og blive varm. Det er man ikke mere kølig, det er det. Nej, fordi den er opvarmet. Åh, oh, okay. Det er en hot top. Åh, ui. Du laver en ny meta, det er hot top YouTuber nu. Okay. Nu er 12. Ja, det var meget godt igen, kan man sige. Han fik mig. Nice. Jeg prøvede at bue ham. Wow. Jeg tænkte, du har ham, men... Det troede jeg så havde, men ja... Den skyder ikke så hurtigt, den der makeshift. Ej, jeg skulle også have fået... Nej, det gør det ikke. Den Rangen på den var sgu ikke så god den her gang, den her Altså, jeg troede, jeg havde en tag i mit shotgun slot. Der havde jeg en makeshift rifle, men jeg beamede ham fuldstændig. Jeg vil lige med her. Men først, så nu finder jeg hot top gamer. Du er bare en stor hot top. Se, hvordan jeg ligger og chiller. Du er en hot top gamer. Det er faktisk, det er perfekt det her nu, for se, det er mit det er sådan dem, de har sådan en enhjørning, de sidder på, eller hvad fanden der de laver. Så har jeg den her. Nå ja. Det er ikke en enhjørning, de sidder på. De sidder på en eggplant, nogle af dem. Hvad er det? Jeg så et klip af en, der sidder på en eggplant. Fanden er det, hvad de hedder på dansk? En aubergine, har jeg ikke sådan? Ja. Ja. Det var fordi, de sagde, Wala bing bing. Ting ting, wala bing bing. I told always talk I was in love with you, do. And then... Eland. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, what, ee, ee, wah, wah, bing, bang. Jeg sidder bare og rocker mit hoved. Ja, bom. Ja, det er også en god melodi. Det er faktisk, at lade mærke til det, sådan tit, når vi spiller. Den ene dag, så er det rigtig meget dig, der skal reboote. Den anden dag, så er det rigtig meget mig. Det er aldrig sådan skiftevis. Det er meget den ene. Det har været meget mig på det seneste. Ja, da jeg skulle blive rebootet. Men før det der, var det meget omvendt. meget. så tager jeg lige den her væk på mig. Jeg læste på Twitter, at der var åbenbart et eller andet bug med, at der ikke var så mange fiskehuller. Nå. Så det var ikke bare mig, der brokkede mig. Det var åbenbart en ting. Men du brokkede også. Ja, det gør jeg. Fordi der var ikke nogen overhovedet. Eller det var meget, meget, meget lidt. Men jeg har roteret min stær. Jeg skal ikke danse. Hvad laver jeg nu ved? Han er cracked under. Ja, men jeg... Sådan der. Nå, den ene. Var det her? Var det mørke skin, eller var det... Det ved jeg ikke, jeg kan ikke. Nej, han er der. Jeg fik om, at det ikke matchen for ham, der er nøjet. Den gider han ikke samle op. Jeg svæver på en sky nu, vi. Sådan er den, når jeg ser dig. Den er bare ikke lyserød, men det må du lige leve med. Wow.
hvis vi fanger de der, mens vi er her, de der cuttlefish, de må også ligge under kornet. Så hvis man bare kaster dem som omkring respawn-vanen, så bare går, så kan det være, man... Får man bare kill i vildt. Ja, nemlig. De er helt under. Det ved jeg selvfølgelig ikke, om de er. Det er C4, så jeg. Men det er jo så ikke med. Jeg får en harpoon. Ja, han er et oppe. Han er knocked. Gangster. Wait. Bitch. Finde, det er dig. Du er lidt en gang. Sådan er jeg. Det er den nemlig. Hvad er du? Living in a gangster's paradise. Der kommer en bil mere. Den. Spring pump. Jeg fandt blå makeshift, så vil jeg hellere lige have den med. Men jeg kan lige skaffe en mekaniker fra. Jeg tager bare en blume for... Wow, han laser mig. Han laser faktisk lidt meget, ja. Der er en bil. Altså, wait. Han der. Det er også shockwave ud at gøre det. Det er måske meget smart. Wait. Så. Craft, tak. Jeg prøver lige at se, om det virker. Ja, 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 ja. Nej, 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 nej. Jo, ja, ja. Altså, man kan sådan... Jo, man... Det kan godt være, det kan snyde nogen. Men hvis det er nogen med sådan en okay hjerne, bare sådan standard hjerne, så tror jeg ikke, de falder på den. Men hvor mange, med det, hvor mange spil det er spil med standard hjerne? Det kan vi gøre være flæk, så jeg tror, vi vil dø det. ellers... Jeg overgiver min hukken. Ud fra 50 til 40 til... Det var også for meget. Da, altså lige da den kom ud i første omgang, hvor den havde 50 skud, og den... Altså, der behøvede man ikke en shotgun eller en AR. Der kunne man bare nøjes med P9, det så man godt. Men altså... Den har 50 skud i go. Det er rigtigt. Der synes jeg bare... Der kan man bare hurtigt godt løbe tør, faktisk. Men det kan man. Fire rate er bare så fucking voldsom. Ja. Men det er også fordi... Det spiller på jo en anderledes måde end Fortnite. Ja, det kan. Hvis der er en, der står og skyder dig med en P90 i kroppen, så kan du bare lige... Stille og roligt sigt op mod hovedet med dem med en AK. Så ja. Du kan... Sæt dig. Jeg forstår ikke, som kunne i Fortnite. Og bare det er bare en AR eller en skar, man lige one-tapper ind i hovedet, så det bare ja. Død. Fuld HP. Ja, eller den bare skadet 100 i hovedet. Ja, det bliver også voldsomt. Det gjorde den faktisk næsten engang, gjorde den ikke? Skal den ikke 88 i hovedet eller sådan noget? Eller var den der mere? Var det ikke jo, men der var den sværere at kontrollere end en AK i... Ja, ja, 100%, men det var stadig voldsomt. Lige at det kom ja, ja. I guld, der gjorde den sgu nas. Vil du have nogle flere mechanical parts? Nej, jeg har fået den. Okay. Oh. Nå, det er dig, der skyder den. Ja, jeg vil bare... Det er fordi, jeg var i gang med at skaffe mechanical parts, så... Men... Og det var en dag efter, du havde sagt nej, men sådan en god ven er jeg alligevel, der så bare tænker på fremtiden. Det kunne være, du skulle bruge jeg bare tænker, at han har ikke styr på sin ham der. Fuck, det smadrer meget, den her begin. Efter mange match. Ham der, han er en gamer, hva'? Han har rigtig mange match, jeg ramte ham. Hvor fanden var han? Tilbage et eller andet sted. Åh, det var for meget det der. Nu kan jeg nakke om, hvis man selv er. Det er bedre et eller andet sted. Fuck, så skal vi så mod dem. Det har jeg ikke match til. Hvis han lige begynder at skyde efter mig. Ja, skal vi ikke bare hoppe ned af? Prøv at fik den ene ud. Det skal vi i hvert fald. Oh fuck. Yes. Ja. Det er uheldigt. De er sammen, de der to. Ja, det er det. Jeg får den ene ud af zonen der. Jeg dør. Jeg tror, jeg er ude i zonen. Ah, det er uheldigt. Han er så lukket om der. Ej, det er lidt uheldigt shockwave. Ej, det var også lidt krads til sidst. Det... Jeg brejder dig ikke. Han har ramt en del. Men altså jeg rammer mange gange, men det var sådan først 17 og så 11 og så 9 og så 9 og 8 og ja. Men hvorfor kan jeg ikke løbe hurtigt? Kønne, jeg kan ikke løbe hurtigt. Jeg har ikke noget stamina. What? Wait. Du var fucking mærkeligt. Du er blevet nerfed. Okay, godt. Ah, okay, ja. Det var godt. Vi her. Wow, jeg blev ramt. Jeg blev død et andet sted fra. Wait. Der er en medkit derovre. Hvor er der? Prøv lige at få dig lidt med herovre. That's the one that's wrong. Oh. Men det virkede. Okay. Så synes vi han... Jo. Er det satan poop? Kæft, jeg er nin... Nej, det kan jeg godt der. Det kan jeg ikke. Jeg har
3 medkits på mig. Jeg er 1 HP. Touch. Jeg tager på højres. Skal bare, ja. Og park hans reload. Nej! Fuck de laser. Clean up. Ej, jeg synes at det var... Wait, det vil ikke være en raptor også nu. Wait, en raptor? Er det en hud? Hvad laver du? Ej, jeg synes ellers, der fortjener vi sgu bedre. Der var da ikke lige reloadet min shotgun. Ikke min shotgun, min poo. Kan man gøre det? Det kan man ikke. Oh, shake. Wait, nej! Kom her, kom her. Jeg vil lige finde dem. Hvad er der for skjold? Ja, det er bedre. Jeg kunne se præcis, hvor han var, for når du var shake ham. Ja. Tak til Sinistra lige at dø for ja, at ja, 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 ja. Giv mig en ekom. Thank you. Giv mig lige en gamer. En gamer, som hedder Kønne. Kønne er en gamer. Og gamer grøn er ham. Kønne er en gamer. Ja. Gamer grøn er Kønne. Kønne elsker æbler. Det gør faktisk ikke. Kønne elsker ikke ham. Jeg er faktisk ikke sådan den største æblefan. Kønne hader æbler. Jamen, de kan godt hader spise. Dem mere end alt. Altså... Kønne er en hater. Altså, jeg kan godt lide æblekage, for eksempel. Kønne elsker æblekage. Okay, hold kæft. Det er ikke helt med rytmen. Nej, det gør det sgu ikke. Æblekage fungerer ikke. Den passer ikke helt ind. Jeg har 6 nades, du kan få, hvis du holder Kønne, mund. Kønne, han har 6 nades. 6 nades om skal til Nufi. Nufi har selv fundet 3 nades. Måske finder han flere i den her kiste. Nufi fandt ikke flere i den her kiste. Kønne han kaster æbler, som eksploderer. Kønne, der er folk her. Kønne, han har et liv. Ham der, som vi spiller mod. Du har mange flere liv end ham. Kønne, du skal dræbe ham, han chokker, inden han stikker af. Hans mate er lige bag dig. Han er ikke særlig dygtig. Det er det ikke. Han har 1 HP. Kønne, kom og red mig. Nufi, Kønne, skyd ham lige, inden jeg bløder ud. Han har kun 1 HP, så ram ham nu bare. Din han har mere end 1 HP. Kønne, han har 1 HP. Nufi, skal du redde? Kønne, er ham så god. Oh my fucking god. Kønne, skyd. Oh, ja. Kønne, risser mig nu. Kønne har risset mig. Jeg tager alt der slut, ja. For det er... Sådan er jeg. Jeg fik ikke noget der slut. Jeg har 6 minis på mig. Oh my god. Kønne, vil du tage de minis igen, så de ikke ligger heroppe? Nu ved shut up. Hvad skal du sige til mig, Kønne? Fordi du vil snakke med mig. Hvad har du på hjertet? Jeg prøver bare at komme ud med nogle aggressioner her. Det der er den bedste. Det er den bedste reaktion til noget, der irriterende. Fucking speedometer skal dø. Det der, det er Fortnite emote. Fortnite'en svar på bank i bordet. Åh, ja. Oh my god. Puha. Jeg kan ikke huske, hvornår begyndte jeg overhovedet. Det er lang tid siden. Jeg føler det lige før, det startede sidste game. Det er tæt på. Det er sgu ikke langt fra, nej. Jeg fik ikke til dig. Men der kommer en zone op for satan, den er slet styr på. Det kan jeg faktisk lave en sang om, nej, hvis der er blevet styr på zonen. Nej, det er fint, det er fint. Du skal bare sige til, så... Tror vi er gut. Hallo. Wow. Kønne? Nej, en pump, ja. Hallo? Hallo? Okay, hej. Hej. Ikke sildt? Åh nej, Nufi. Du er tilbage. Puha. Faktisk. Du ja, du fløj i luft. Nu må de brænde lidt, ja.
Jeg står stille igen. Åh nej. Raven, hvordan er det? Hallo, dommer. Så er den ene blevet cracket. Der var jo den anden. Jeg ved ikke, om det var ham. Eller hvem det var. Der er nok den ene. Hvorfor? Hvad fanden sker der nu? Der kunne du have noget at skyde mange gange med en tag. Ja, det kunne jeg også. Ja. Han var sådan... Jeg ved ikke, hvorfor jeg kunne bygge ham af. Det var ikke kønt det der. Der skulle jeg bare tage min shotgun frem og skyde. Du er glad for Caddy? Nej. Du er cool. Ja, det er kun fordi, at du siger det til mig, jeg skal lande dig, ellers dør jeg. Ah. Det er fordi, hun går på det. Ja, det er rigtig nok. Og så også fordi, at... Altså, hvis man er så heldig ikke at finde noget skjold, er det også ærgerligt. Men når man lander to der, så burde man altid komme derfra med fuld, fordi der er så meget så mange frugtkasser. Ja, det er rigtigt. Så hvis man finder skjold nok til den ene, så burde den anden stadig kunne få helt. Ja. Det er jo, du ikke har... Det er jo, du ikke har kattedansen, når du så godt kan lide alt det her. Nej, jeg er meget glad for, at jeg kan det. Altså, jeg har den jo, hvis det er, at du skubber til sounden, så... Så er det et instant leave. Der er en kattebakke her, jeg lige smadrer, inden jeg tager et våben. Vi kommer til why not. Jamen, simpelthen, jamen, det... Oh, stinkbog. Oh. Hey, Nuffy. Hej, jeg var lige ved at skide en grøn gris. Ah. Jeg tager lige tilbage igen. Sådan der. Ja, tak. Hold dig væk. Ja, I will do. Kom ned forbi også, mig. Eller var det bare sne, jeg så falde ned? Det var sne. Den var alligevel ny. Der kommer mange ned forbi så. Det gør der. Er du gal, mand? Fuck, den stack lobby vi ind i, så. Vil du have episke duelis? Nej tak. Prøv bare lige at gøre Mr. Woman ked af det, bare fordi... Bare for at gøre det. Men det vil vise, at du er bedre end en NPC. Ja. Hvad? Kom, hvad nogen derop? Forklærer de sig bare som sne og alt muligt. Jeg skød ham muligvis igennem væggen der. Det synes jeg, der er lidt hacks. Crack ham den ene. Aura. Han nok. Åh, han er en energispiller, ham der. Han dør! Okay. Han ved kun. Godt lavet. Hvor marker han den? Det hvis vi nu havde shaket Nuffy. Jamen, han døde jo. Åh. Du kan prøve at shake ham nu, men jeg er altså ret sikker på det. Ja, det tror jeg ikke, vi får så meget ud af. Jeg kommer med Shockwave Fish, hvad fanden hedder jeg? Så dig, hej. Opflop. Oplopper. Det er det, de hedder. Back igen ham, du. Ja, der er et andet holder. Næh, ja, de er sammen, wait. Okay, de er sammen. Nej, jeg kommer ned. Ja, okay, jeg kommer også ned. Nå, jeg troede, du var med den sammen den anden. Det var det så ikke. Hvorfor? Det er slet ikke, jeg hedder det her. Du er fjert ud. Jeg prøver at skyde. Dragon den ene. Jeg er ikke død. Jeg ved ikke hvordan. Nej. Jeg ved ikke hvordan jeg ikke har ramt nogen af dem. Der står ingenting mere. Du har til at sige, muligvis Craig er han død nu. Oh shit. Har du følt? Havlet hænder ham jeg lige. Jeg vil shake ham. Oh shit. Det er dig igen, man. Ej. Det er en lille boble. Sådan er jeg. Jeg ved ikke hvor han er. Har du set ham? Jeg shaker her. Har du shaker ham nu? Nice. Der står, der kommer også nogen herude. Det er why not. Jamen, han er hvidt. Og så ind i det her hus. Fuck, der er jo folk over det hele, mand. Der er muligvis også to hold, der kommer ud af zonen. Og ind i zonen. Jeg ved ikke, hvorfor der er sådan en fest her. Jeg ved ikke, hvem det er, der har... Der er fødselsdag, men... Eftergang. Der er en på trappen ved mig her. Man kan også se, når du tager det hus, du er i. Jeg tager en bloomfart med ham. Jeg har rammet ham rigtig meget. Forstår ikke ingenting mere. Fuck, der er mange mennesker. Hvor er jeg ude i zonen her? Hvad laver jeg? Fuck, der er mange mennesker. Jeg kommer bare væk her. Det er fint. Ingen kan crack ham der. Oh. Hvad skulle dem der? Hvorfor er der så mange mennesker? Fuck, det er kaotisk det her, Nuffy. Altså, der er jo virkelig mange hold. Altså, det er jo helt... Og det hele serveren, der er samlet... Ej, der kommer flere nu! Det er løgn. Der er nogen bil her. Ja, bare lad mig skyde på dem. De skal bare ind i... Ja, de skal også bare ind i zonen. Fint. Mikkel. Der er... Nå, vil du komme med? Nå, det vil jeg gerne. Altså, jeg kan godt lide overdrive nogle gange, men jeg tror virkelig, det føles, at der er 10 hold. Hold da kæft, mand. Ja, det var voldsomt det der. Men det er lige akkurat i den afdeling af skoft, vi kan lide. Ej, det er måske også lidt for skoft det der faktisk. Altså, jeg ved ikke, hvordan har du nogen shotgun skud? Ja, det har jeg. Og hende her. Det er ham. Cracked. Nice. Og please, jeg har match. Han ligner ikke en, der har match. Det er han heller ikke.
Okay, han rammer mig i luften med en bue. Ja, yeah, de har alle match i verden, dem her. De mangler ikke. Hvis de ved, hvor skuffet det har været for os. Se, det er jo set bedre ud, det her nu. Oh. That works a little. Ja, yeah, jeg kan ikke gøre så meget her. Der kommer du ikke op igen i hvert fald. Nej. Oh, det er sådan noget. Okay. Prøv at se. Oh. Jeg synes, jeg rammer dem hele tiden. Rammer godt lige nu. Bare ikke nok. Nej. Ja, GG. Vent, de går efter dig. Ja, fuck. Nej, det er ærgerligt. Fuck, han har 2 HP. Fuck, de havde meget liv og mat. Noget siger mig, uden at vide det. Jeg tror ikke, de var med i fighten i Lazy. Ellers er det bare dem, der har været støvsuger for fighten Lazy. Det kan også godt være. For hold kæft, de havde alt, de skulle bruge jo.